Denne videopodcast, eller vodcast, er en semesteropgave til danske medier på kandidat sidefag til aflevering den 24. april 2014. Den tager udgangspunkt i en undervisningssituation i mit hovedfag musik, og henvender sig til en 3.G-klasse, der har musik på højniveau. Tanken bag er, at eleverne før undervisningen skal se vodcasten og lære deres stemmer i en 60-stemmig a cappella sats, så tiden brugt på indstudering i undervisningen reduceres. Det er dog en indstudering af nogle få takter, og ikke hele satsen. Først vil over-, anden- og understemmen blive sunget separat af mig med tilhørende noder, og til sidst vil alle 3 stemmer synge sammen, så eleverne kan få en fornemmelse af samklang. Understemmen er tiltænkt en herrestemme, men i den separate indstudering vil jeg synge den, og i den 60-stemmige samsyngning vil en herre synge den, så der ikke kommer for meget forvirring omkring oktaven. Jeg katte på det danske fast en glans, for hver en kat har rytmesans, fra snude til svans. Det bedste kommer først, når man tager rigtig fat. Ja, hvem vil ikke gerne være kat? Når vi giver den gas med lidt god gammel jazz, hvem kan ønske mere? Ja, musik skal der til, og det bedste vi vil er for stemme klaver. Ringe, tænke, tænke. Jeg katte på det danske fest en glans, bare du for hver en kat har rytmesans, fra snude til svans, fordi du. Ja, hvem vil ikke gerne være kat? Når vi giver den gas med lidt god gammel jazz, hvem kan Ja, musik skal der til, og det bedste vi ved er for stemme klaver. Ringe, tænke, tænke. Dung, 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 dung. Dung, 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 dung. Jeg katte på det danske fest en glas, for hver en kat har rytmesans, fra snude til svans, for det bedste kommer først, når man tager i fat. Ja, hvem vil ikke gerne være kat? Når vi giver den gas med lidt god gammel jazz, hvem kan ønske mere? Ja, musik skal der til, og det bedste vi vil er for stemme klaver.